Hej med dig, gamle. Hej. De bor side om side her på plejecentret Kærbo på Østerbro. Stop. Så vi skal ud og se på byen. Ja. Ja. Gør byen rød. De 2 veninder skal nemlig ud på en cykeltur gennem en by fyldt med gamle minder. Ja, nu kan du ikke sidde og brede dig, for nu kommer jeg. Skal du fylde så meget? De skal sammen med ældre fra andre plejecentre fejre, at det nu er 1 år siden, de fik den første rickshaw. Du sidder sgu i den gode side. Gør jeg? Ja, Hvad vil det sige? for bilerne kommer her. Går det pludselig stærkt, Else? Det var derhen, jeg holdt fødselsdagen for min familie. Lige derhen på hjørnet. Og jeg holdt den i Charlottehaven. Det er Dallevalle. Der kom man jo i gamle dage, ikke? Det var egentlig mærkeligt, det lukkede, ikke? Og turen gennem byen vækker pludselig mange minder fra barndommen. Der har jeg engang været over besøg en veninde. Det var en nabo til plejecentret på Østerbro, der fik ideen til at få de ældre ud på cykelstierne. Og jeg synes, at byen den er jo smukkest set for cykelstien. Og Nej, tak. Kan du se hende nu? Lige frem for der. Tror du ikke, hun fryser? Jo. Efter et par timer med vind helt ind under den uldne hue, er de 2 damer hjemme igen. Det blev til en 13 kilometer lang tur i byen.